Vidste du, at brugte batterier kan forårsage voldsomme brande, hvis du affaldssorterer dem forkert? Det kan fx ske, hvis du kommer lithium-ion-batterier i restaffaldet, og de kommer under tryk i skraldebilen eller på behandlingsanlægget. Så hvad er den rigtige måde at bortskaffe batterier på? Der findes 2 kategorier: små og store batterier. Små batterier er dem under ½ kilo, og store batterier er dem over ½ kilo. Små batterier kan du blandt andet bortskaffe hjemme som farligt affald og på genbrugspladser. Hvis du vil bortskaffe dem hjemme, afhænger dine muligheder af boligtypen og din kommune. Bor du i parcel eller rækkehus, så kom de små batterier i en gennemsigtig plastikpose og slå en knude. Posen skal i nogle kommuner placeres i en rød miljøkasse. I andre skal den placeres på en af boligens affaldsbeholdere. Bor du i en boligblok, kan du typisk bortskaffe de små batterier i et fælles miljøskab eller i en batteriboks på matriklen. Store batterier må du aldrig smide ud derhjemme. De skal afleveres på en genbrugsplads eller der, hvor de er købt. Defekte batterier bør du også aflevere på en genbrugsplads, direkte til en medarbejder. Defekt vil sige, at batteriet for eksempel er bulet, oppustet, har revner, er delvist smeltet eller viser andre tegn på, at det reagerer. Husk, at der er batterier i mange forskellige produkter. Du skal helst pille batterierne ud, inden du bortskaffer dem. Er det ikke muligt, kan du bortskaffe udstyr, der indeholder små batterier derhjemme som farligt affald eller på genbrugspladsen som småt elektronik. Udstyr med store batterier skal afleveres på en genbrugsplads. Tak for at sortere batterier korrekt. På den måde er du med til at forhindre brandfarer og beskytte miljøet.